Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Jeg synes, vi kommer godt ud fra start. Kommer godt i gang. Får sat godt gang i spillet. Men så jo længere det skrider frem i kampen, jo sværere får vi ved at spille os rundt. Og især i omstillingen smider vi bolden for hurtigt væk. Og især altså i anden halvleg, der bliver det for meget indianerfodbold. Altså midtertaler. Selvom de får rødt kort, så får vi svært ved at holde fast i bolden. Og ja, en god første halvleg, men og en mindre dårlig anden halvleg. Du spillede selv 90 minutter. Hvordan synes du det forløb? Jeg synes i første halvleg, at der er meget strøv. Vi kommer godt ud af det sammen. Han får lavet nogle gode overlaps, og vi forstår hinanden meget godt, når vi får øjenkontakt. Og ja, så i anden halvleg, der kunne godt mærke på kondien, at det gik lidt nedad, men jeg synes, det var en god kamp. Altså, det er jo nogle lidt andre, du får lov til at spille sammen med i dag, selvom der selvfølgelig er nogle af dem, du kender, men kan du også godt mærke, at det måske lige tager lidt tid og bare sådan 100% falde ind i rytmen? Ja, helt klart. Tempoet er meget, meget, meget højere, synes jeg. Og med forbold, man skal koncentrere sig meget mere. Altså, ens første gangs aflevering og tæmning og sådan noget. Altså, det er ikke sådan, ligesom på U19, man skal tænke meget mere over, hvad man gør, og føler, man skal føre bolden frem. Det er noget helt andet. Altså, helt klart. Men hvad tænker du omkring den her mulighed, du har fået for at komme med herned og træne med? Og det er vel lidt en chance, du får her? Ja, det er en kæmpe chance og en mega bonus, de tager mig med. Altså, jeg sætter stor pris på det. Jeg gør alt for at vise noget til træning, og i dag i kamp er jeg skal ind på at være mere og mere omkring Superliga. Mm.